해성이나 건강이 아마 저희 헬미지라는 헬펜스 같은 헬리 그래야 hun skal underholde hele tiden. ja. Man kan bedst lide, at der er bevægelse på, ikke? Ja. Jeg så i dag på færgen, så en lille baby, ligesom hun kalder, så rolig, stille og rolig, og stadig så hun var Ja. pæn, og hun var spis lidt, og så bare kiggede der rundt. Og den lyd, den er meget karakteristisk. Ja. Og Emma skal med. Her har vi Peter med sin mobiltelefon. Han holder ferie. Så er vi klistret op til øret. Så har vi mesterkokken, der står her og griller. Han er så god, han er så god. Og herovre, der har vi det lille mirakel, som er så stor. Og her har vi det andet lille bin. Hej Emma. Hej. Kone sidder i det røde lys. Emsen, når du kan lidt træt. Kan lige ned og sove her, som vi siger. Sove på vores flotte solnedgang. Jeg har altså ikke fået noget frokost. Oh. Hallo Emma. Emma. Vil du kigge på mig? Hvad? Du er meget træt. Skov på den side af halvøen. Der har vi manden. Man kan ikke sige, at den kommer ned. Det er flot, når det bliver rødt ud over det hele. Ikke? Bæh.
Det er en temmelig fræk datter. Hov, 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 Emma. Du skal du ikke lære lille Siri, det der? Er du rigtig klog? Jeg tror vores datter, hun er sur. Pas på håret. Det skal ikke mor så det. Vi er indrettet. Oh, se, se. Kommer guldsmedene. Ej, der er mange. Hold da op. Er det guldsmed? Ja, det er det også. Ej, det er da helt fantastisk, det er helt svært med dem. Ej. De har fire vinger. Hvad siger du? Nu. Så. Jeg måske lige finde ud af at sige, hvad den tror. Skal vi lige starte nu? Ja. Det 24. december. Klokken er 12, og Mads skal lige have pakket den sidste julegave ind til mor. Lad os se, hvordan det går. Moster og mor med ude i køkkenet.
Jeg vil mig ikke, så det vil jeg lade være. Hvor meget har du skrevet? Har du skrevet N? Og så er det A. D. Og så hvad er det til sidst i Mads' navn? S. Har du skrevet S? Ja. Og så skal du skrive fra Emma. Nå ja, for vi, det er. V. Det er den omvendt M. Sådan dobbelt V. Omvendt M. Et M, der er på hovedet. Ja. I. L. L. Og så Y. Og sådan et V. Og sådan en streg ned under. Det er rigtig flot der. Det er rigtig flot med, eller andet. Fin positur. Hvad siger du, Kim? Er det det? Hvorfor? Steder. Vil du have et glas vin eller noget
whisky. Jeg kan ikke høre. Jeg kan ikke flyve med dig. Nå. Det var ikke. Ej, der var ikke en julemand, der var på telefonen, der snakkede med kunderne. Nå da. Kan du huske dit nummer? Det er julemanden. Du tør ikke at trække med skægget, Emma. Jo. Nej. Jo. Du var det hele nede på gulvet, du. Den skal vi lige have igen. Nej.
Emma, du lærer os lige noget. Ikke en tissemand sjov. Så er det Peter og Tines tur. Nej, hvor er I søde. Så skal vi have en sang. Ej, prøv lige at vente lidt. Det kan godt være, at det bliver lidt for sørgeligt nu. Er det godt? Var det ikke noget, at du skulle huske at synge? Nej. Skal vi gå og synge der? Ja, vi kan gøre det her jo. Vi kan godt gøre det her. Vi gør det her. Skulle vi ikke huske det? Også. For vilde. Den kan vi tage bagefter. Ja. Men skal vi ikke tage lige fri?
vi trummevind. Trummevind, trummevind. Hey, her kommer jeg. Her kommer jeg. Du kigger bare ind i den. Og så kigger du på, hvor det er. Ja, det må du gerne. Ja. Jeg kan ikke se dig. Med din bare undertrøje på. Der skal Mads ind. Det er et eller andet dyr, altså.
det gør, når man kommer. Hvad? Den der. Du skal ikke lære det. Du skal ikke lære det. Samtidig festival. Og der er fint i morgen. Nej. Jo. Kan I bare køre? Der er ikke så meget at gøre. Kom nu! Men det har jeg også tænkt på, det er hun altid har købt til. Det her. Noget her musik. Ja. Noget alt det. Meget glad for. Det er lidt for meget, du sætter på en pik. Men der
låne pianoet op på biblioteket. Eller Lars Ketchup. Næste gang vil vi se Lars Ketchup. Han aftaler. Jonas? Hvad synes I selv? Var I så gode, så I fortjener en is nede ved ishuset? Ja! Ja! Vil du med? Hvad var maksimum for en? Hvad var det? 10? 10? Mere gang i. Hvad du spørger det på? Flytter Jonas. Emma får støtte også. Nu må jeg se. Ja, væk med. Hej Mads. Hej. Skal I hårde? Hun er god.
til at være patient. Hvis du kan blive giv mig et kys. Og kan man så se, at Jonas har tabt sin tand? Mhm. Er det hej Emma. En lille bademus. Ej, lad være med det. Der var vand på kameraet. Derovre, Mads. Hej Peter, hej Peter!
Det er det første mål. Det skal ikke klare. Nå, okay. Thomas, fremad. Ikke så langt tilbage, vel? Fremad, Thomas. Fremad, Thomas. Du skal i angreb, ikke også? Kom så, Thomas!
fremad, Thomas! Fremad! Godt, Jonas. Du ved, Jonas, det er flot. Thomas, op. Thomas? Thomas, kommer du i gang? Han skal indhentes. Kom, Jeppe! Godt, Mathias! Jeg er slet ikke til at følge med i det her. Så fortsæt! Jonas! Op,
Kom så, Mads, det er din. Kom, Mads, hurtigt. Lige, Mathias, hup. Godt, og så op. Fremad med den, Mads, fremad. Thank you.